Hej Pelle. Ja. Jamen altså, det er jo lidt med så mange andre ting, der er dukket op på nettet. Altså det er virkelig noget, der har nogle stærke budskaber. Og de her er nu så 3 dokumentarfilm, hvor Peter Joseph laver den første, som virkelig får en masse opmærksomhed, fordi den siger en masse ting, som virkelig går folk på, og som lægger folk meget stærkt på sinde. Og der har jeg bare så fulgt den her bevægelse fra starten af. Men der har bare været sådan nogle grundlæggende ting, der har gjort, at jeg ikke rigtig synes, jeg kunne stå 100% inden for de ting, som ligger i Zeitgeist-bevægelsen. Fordi den laver nogle grælde fejl. Altså Zeitgeist-bevægelsen er en reaktion og en analyse af samfundet i dag. Af alle de ting, der er gået galt. Og det er et symptom. Peter Joseph udtrykker i virkeligheden alle de smerter og lidelser, der er kommet ud af de fejl, som samfundet har begået. Og så kan man jo så gå ind i en dyb analyse af det, men altså det er en læge, som siger, jamen her er dine symptomer. Men diagnosen er bare ikke helt klar endnu, ser det ud som om. Jamen altså, han er jo bare barn af sin tid, og på den måde, der udtrykker man jo bare, netop tidsånden, som Zeitgeist så betyder. Så på den måde, at den er lidt en mere let spiselig udgave af nogle af de andre dokumentarfilm, der allerede har været lavet om det samme. Hvad den hedder, den her Kawakazi, eller sådan et eller andet sådan mellemamerikansk indiansk ord. Hvor der er sådan kommet 2 eller 3 af dem, som viser en masse billeder og noget musik med regnskov, der bliver smadret, og olieudslip, hvor jeg skal give dig skære, og den handler om, at menneskeheden er blevet gal, altså den er blevet sindssyg. Og der er Zeitgeist-filmen i virkeligheden bare en lidt mere saglig og diskuterende udgave af de samme tematikker, ikke? Man kan vel ikke forudsige, om noget bliver en bevægelse eller ej. Altså man kan til dels planlægge, at man vil nå et bestemt publikum og et bestemt segment. Og det tror jeg, han var ret bevidst om, hvad det var for nogle mennesker, han ville tale til. Men at han så ramte så stor og bred hvad jeg vil kalde ungdomsskare. Og man er også ung af sind, hvis man har lidt den der hippie 68'er tankegang med peace in our time, og jeg skal give det skære. Så det er bare, den har bare en tendens til at blive meget emotionel. Jeg tror ikke, det er til at sige det i virkeligheden, fordi altså du kan selvfølgelig gå ind og lave nogle tal på, på Facebook og på medlemmer på deres side, og med folk, der dukker op og siger, at de er tilhængere af den. Men jeg tror ikke, du kan få en rigtig sigende tal. Jeg tror, den er ret stor, men jeg tror, der er en stor del af den skare, som kalder sig Zeitgeister, som alligevel har sådan nogle områder, hvor de er lidt i tvivl og ikke rigtig har meldt sig 100% på.
Øhm, altså jeg ved, at der er mange af stemmerne derude, der snakker om Zeitgeist, og som omtaler Zeitgeist ekstremt positivt, men som så har nogle meget klare kritiske punkter, hvor de ikke synes, at der bliver svaret på spørgsmålene, og hvor Zeitgeist-bevægelsens folk har lidt en tendens til at bruge sådan noget cirkulær logik og sådan noget med bare at gentage det samme igen og igen og ryge tilbage til sådan en eller anden løsningsmodel, som er uafklaret og som er uprøvet, og hvor det er sådan, jamen hvis du ikke vil lege, og hvis du ikke gider at støtte vores filosofi, så er du bare imod os. Og det er sådan, okay. Ja, og det er virkelig det, der er det største problem, det er, at det virker som om, at mange af dem, som netop finder Zeitgeist, og så stopper de deres søgen. De stopper simpelthen der, så siger de, okay, det er svaret på alt. Nu har jeg fået nok. Nu støtter jeg bare det, og så behøver jeg ikke at læse mere, jeg behøver ikke at studere mere, jeg behøver ikke at undersøge nogle af de her ting og de her emner mere, fordi Zeitgeist-bevægelsen har åbenbart svaret for mig. Jo, men det er bare, det bliver bare ikke en gavnlig og en vedvarende løsning, hvis vi hopper på et eller andet, der er ufærdigt. Jamen, det er jo fordi, at den taler til nogle emner, som ikke kun vedrører ungdommen, men som vedrører alle. Så på den måde er den, ja, det er jo unfair at kalde det en proletarbevægelse, men det er lidt der, den springer fra, ikke? Altså fra de her mennesker, som simpelthen ikke kan se, hvorfor at samfundet er indrettet, som det er. Der er så mange, der nu har valgt at bevidst at blive proletarer nærmest, ikke? Altså at kaste sig fuldstændig i det her og smide deres tilhørsforhold til gamle systemer fuldstændig ud. Du og jeg har selv mødt et par stykker af dem, altså, som siger, nej, jeg skal ikke